Hvad så sammen, velkommen til endnu en episode af Draft to Glory, og drengen, velkommen tilbage til, ja, Draft. Der bliver ikke uploadet så meget af det pt, og det er egentlig fordi, jeg planer om at uploade andre ting, selvfølgelig. Jeg prøver at uploade det her cirka mindst en gang om ugen, men drengen, det der er så specielt, og det der er så fedt ved draften, som er blevet lavet om i forhold til sidste episode, jeg i hvert fald optog, det er, at der er kommet icons med i draft, endelig drengen. Så hvis det er, at I føler, at draft er mere underholdende nu, eftersom iconsene er kommet en del, eller i hvert fald nogle icons er blevet en del af draft, jamen så prøv at smide et like på den her video, så lad os se, hvor mange likes vi kan komme op på, ud af at der skal komme flere draft glories. Hvis I godt vil se flere draft glories, prøv at smide et kæmpe like, så skal jeg nok prøve at få dem ud cirka 2 gange om ugen. Jeg gider bare heller ikke lægge for meget ud af det, hvis I selvfølgelig ikke gider at se mere af det. Forstår I, hvad jeg mener? Det håber jeg selvfølgelig ikke gør. Men lad os da bare springe ind til det. Lad os springe ind til den her draft. Jeg kan ikke engang huske, hvordan det gik i sidste episode, fordi det er en del tid siden, jeg optog den. Men jeg tænker i dag, lad os gå med en god 4-3-2-1. Ikke noget, jeg som jeg sådan er fan af den her formation. Jeg har aldrig været sådan mega fan af den. Men hey, hvis man har en Ronaldo på holdet, så går den nok, ikke? Skal vi ikke bare sige det sådan, så Ronaldo på holdet med jærekort i hvert fald. Hver gang jeg kigger på Ronaldo, så tænker jeg sådan, der liga, men han skal altid lige vente sig til, at han faktisk er fra Calcio. Så får ham her fra Napoli, og han er tysker, så det kan faktisk være et rigtig godt link op, hvis det er, at vi får nogle fra Bundesligaen eller alt andet. Det kunne være så fedt, hvis vi fik nogle icons på holdet i den her draft her, nu når vi selvfølgelig lige har snakket om det. Og en af dem ved jeg, det er George Best. Så hvis det er, de lige giver os George Best herovre, så kan det være virkelig god timing. Det gjorde de desværre ikke. Vi får dog, så spørgsmålet, hvad vi skal gå efter. Jo, vi kunne egentlig bare fortsætte sådan en Calcio A runnet, hvis man kan sige sådan, og se, hvor mange mening kan få af dem, om vi kan fortsætte det. Vi får en til for Calcio A Kessie. Har faktisk et decent kort i år, så vil heller ikke være helt dårligt. Og så kommer vi selvfølgelig til sølvspilleren. Jamen, det er jo perfekt i EA, det er helt perfekt, men vi får stadig en Galtier-spiller, så der må være et eller andet gylden ved det. Lad os se, hvad vi får herovre. Det skulle være en høj rated, og det er faktisk det første position, vi ikke får nogen fra Galtier. Så jeg tænker, sådan højst sandsynligt, så får vi nok nogen fra Premier League på et eller andet tidspunkt. Så jeg tænker, at Kyle Walker nok vil være det bedste mulige. Så bliver nok Galtier i Premier League, sådan cirka der omkring. Så får vi en Varane og Godin, og det er bare sådan lidt, altså jeg kunne godt tage dem, få en to center, eller en af dem i hvert fald, sindssyg centerbacks, og så have det mega vildt dernede, men det bliver bare så svært at lave et hold lige pludselig rundt om dem. Så jeg tror, jeg bliver nødt til at gå med De Frey, fordi jeg igen prøver at køre så meget Calcio, som jeg overhovedet kan. Jeg kunne også tage Sanchez, men det er kun en orange link til Walker, så hvis Walker stadig spiller Tottenham, så havde jeg nok taget, hvad det hedder, Sanchez her, men jeg tager De Frey her, og så må vi håbe på, at på bænken der får jeg en eller anden Calcio A højre bak på et eller andet tidspunkt. Får heller ikke nogen her, hvad det hedder, Calcio A centerbacks, så det, jo, hvad det hedder, ja, vi får ikke en Calcio A centerbacks, så det er selvfølgelig lidt uheldigt, men lad os nu se, hvis vi nu tager, lad os tage David Luiz, tænker jeg, bare for at få linket op derovre med Kyle Walker. Altså, det er nok det bedst mulige, vi kan tage. Og se, hvad vi kan. Vi kan faktisk få en Roberto Carlos her. Det gør vi ikke, så vi skal satse på bænken. Hvis vi på bænken kunne få en icon, det kunne være så fed. Og vi fortsætter lidt runnet med Carl Thierry, tænker jeg. Jeg tænker bare, lad os bare tage, hver gang vi har mulighed for Carl Thierry, så lad os bare tage det. Sådan siger jeg, hvis der er en icon tilfælde, så tager vi dem nok ikke, men ellers. Og det der er jo også fedt med icons, det er lidt længere rundt omkring. Så det er så nemt at lave ens drafthold, når du først har icons på holdet. Og igen, vi får en Calcio A-mål, rimelig vigtig i forhold til, at vi selvfølgelig skal have et Calcio A-hold. Og vi får også en lidt bedre version af Perrin. Tager ham selvfølgelig, tænker vi kunne også. Lige for nu, ved du hvad, vi har allerede en Calcio A-mål, mand. Og Perrin, det er ikke, fordi han er sindssygt meget bedre. Jeg ved godt, 84 rated i forhold til 80 rated er sikkert sindssygt godt. Men målmanden, det, altså hvis jeg kan kontrollere keeperen fint nok, jo, så kommer det ikke til at gøre så stor forskel igen. Så lad os tage Ederson, lad os give strongling til David Luiz, måske lege lidt med noget Premier League derovre, hvis det kunne blive muligt, det kunne da være meget sjovt. Og så alligevel så får vi en Calcio A i højre bak nu. Så det var virkelig dårligt time. Jeg timer tingene dårligt, når det er, at jeg snakker. Men vi kan lige så godt tage ham, fordi alle andre muligheder, det er sådan lidt mæh-agtigt, så lad os tage Cancelo, og hvis vi nu får en centerback her fra Calcio A, og det gør vi ikke, altså jeg er dårlig til at time ting, det kan jeg godt mærke. Lad os bare gå for en Sanchez, tænker jeg, der er ikke rigtig andre muligheder, så lad os bare gå for Sanchez, så har vi mindst en god centerback, vi måske kan, ja, yeah, I don't know, skifte ind eller noget. Dybala, Fikir kunne være også for at få et fedt kort, men det er ikke det, vi har brug for lige nu. Vi har brug for Dybala, fordi vi har en sølvspiller lige nu på midtbanen. Dybala, vanvittigt kort, vi kunne også have været Lero, men Dybala vil selvfølgelig hænge sammen herinde lige meget, samt har vi der en, da han er off. Så han vil alligevel lige nu få en 6 kemi, fordi han selvfølgelig har 2 deadlinks. Vi håber, vi kan arbejde med det selvfølgelig.
for hos Philip Andersen. Og Philip Andersen var faktisk en, jeg brugte, hvis jeg tjekker tilbage på nogle af de første FIFA-videoer, jeg lavede her i FIFA 19. Så i min første måske Foot Champs-video, eller Foot Champs Raw-video, eller et eller andet, der kan I nok se, at jeg har hans normale guldversion-kort på mit hold. Og jeg synes, han var sindssygt god, så at han har fået så mange inform, så det kunne måske godt lyst mig lidt til på et eller andet tidspunkt at lave et hold med ham igen, bare med hans inform selvfølgelig. I stedet for i stedet for hans guldkort, som det jo så var dengang. Men er super, super god, super soft. Øj, kom nu, Icon, please. Messi får vi. Messi, Neymar og Bale. Nok det sværeste valg, vi kommer ud for indtil videre, i hvert fald i den her draft her, hvad vi skal til at tage. Så hvis vi kigger på det, så Calderon og ham der tyskeren der over venstre angreb, jeg kan ikke rigtig huske, hvad han hedder. Begge to er jo ikke rigtig noget, vi kan... Ja, arbejde med, hvis man skal sige sådan, og jeg tror, jeg vil gå med Messi, så har vi to verdens bedste fodboldspillere på vores hold, hvis man kan sige sådan. Neymar vil selvfølgelig også være sjov, men jeg føler, jeg har taget ham så mange gange. Bale har jeg også prøvet en del gange. Lad os tage Messi for at få muligheden for at få Ronaldo og Messi på holdet sådan sammen, hvis man kan sige sådan. Kunne det være meget sjovt? Lad os tage Messi, og så kan vi skifte ham ind, når vi kommer ind i game, i stedet for Calderon kommer det jo så til at blive. Og så får vi Neymar en form bagefter. Altså, han ved, den smukke mand der, han vidste bare, at hvis jeg tog Messi, så kommer Neymar lige igen. Altså, det er jo perfekt, det her. Det er perfekt. Lækker draft indtil videre. Og vi fortsætter selvfølgelig bare runnet for Alexis i Champions League kort. Ikke fordi jeg kan bruge det til noget, men man kunne da være meget fancy. Vi kunne selvfølgelig også... Vi kunne selvfølgelig også tage Carl Chua målmand ind igen, og så køre Florenzi sådan en centerback eller et eller andet. Lad os lige prøve at se, hvordan det kommer til at hænge sammen. Så hvis vi tager Florenzi herinde, så tager vi Cancelo herude, og så tager vi vores målmand her. Sådan kunne det egentlig godt gå op fra starten. Vi har også Dybala på vores hold. Vi har faktisk en sindssygt god draft, sådan offensivmæssigt. Men defensivmæssigt, det ved jeg nu ikke helt. Det designer måske lidt. Men når vi har så god offensiv, så burde vi i hvert fald kunne score en masse mål, som nok skal gøre arbejdet for os. Hvor høj er ham her? 1,82. Jeg skal lige kilde på højden i forhold til, hvem der måske skal være centerback. Fordi jeg mener også, at Cancelo er rimelig høj. Jeg ved faktisk ikke engang, hvor høj Cancelo er. Han er ikke sådan 1,82 også. Og hvad Florenzi, han er 1,73. Okay, så de bytter i hvert fald plads af de to. Ellers så er det godt nok sejlet en del. Det ligner ikke, at vi får et anker på vores hold. Udover hvis man selvfølgelig taler Ronaldo og Messi med, som nok er upcoming icons til FIFA på et eller andet tidspunkt. Men hvilket FIFA tror I, at vi enten får Ronaldo eller Messi som sådan icon? Hvilket FIFA tror I, det bliver, hvis vi sådan skulle tælle FIFA frem? Hvis man lige tænker hurtigt over det. Så lad os sige FIFA 24. det er det, jeg forudsiger lige nu. Det er det, jeg forudsiger. Lad os se. Den sidste spiller her, det bliver i hvert fald ikke en icon. Det vil jeg gerne garantere, og vi tager bare et hurtigt valg, fordi vi vil egentlig bare gerne videre. Holdet offensivmæssigt kan vi ikke rigtig klage over, som sådan 185 rated også, det tager jeg gerne til hver en tid, så rigtig godt draft faktisk. Jeg har spillet en del draft de seneste par dage, fordi jeg gerne vil have råd til Ronaldo, som sagt, på min rigtige hold, så lad os håbe, I kan gå ind og vinde den her draft, og ja, så har jeg selvfølgelig også lyst til at gå ind og vinde, fordi jeg super gerne vil have de bedste pakker som overhovedet muligt, så vi selvfølgelig kan få råd til Ronaldo på min rigtige hold hurtigst muligt. Jeg tænker, når vi kommer in-game, så skifter vi Messi i stedet for Calderon og Neymar i stedet for ham tyskeren op i angrebet. Og så tror jeg egentlig bare, at vi kører derfra, så ser holdet egentlig ganske fint ud. Så har vi Philip Andersen eller Salah, vi kan skifte til Supersop senere måske. Eller hvis det er, vi finder ud af efter første kamp, at Cancelo og Florenzi, han er dæk for gas, så kan vi måske skifte Sanchez ind som den tredje indskifter fra starten af kampen. Vi kan finde ud af det til den tid, og ja, så lad os bare springe ind til kamp igen. Husk at smide like, hvis vi ser flere af de her Draft to Glory, og lad os se, om vi kan ramme 150 likes på den her video. Det kunne være sindssygt fedt, drenge. Lad os bare springe ind til første kamp. Jeg håber ikke, jeg trigger for mange af jer derude i, at jeg har headset på, men det er simpelthen fordi, jeg gerne lige vil høre musik, når det er, vi selvfølgelig spiller kampen, og vi kommer mod George Best Icon. Jeg er så chillu, fordi jeg har spillet draft før, hvor det er, at jeg selvfølgelig havde George Best på holdet, og han er så god, så det kunne have været så fedt at have det til video, men jeg regner med at grinde en masse draft, for optaget en masse draft, så jeg er derude, så vi skal forhåbentlig nok på et eller andet tidspunkt få en icon på holdet, men rigtig shit hold faktisk ud over George Best på det her hold, så må det ikke, vi kan tage sejren her i første runde. Hvad, altså... What's the point? Prøv at i det mindste, ikke? I fremtiden taler jeg, der sidder og spiller draft, ikke? Når det er, at man quitter en kamp i draft, så er det mindste at lige give den anden et selvmord, så han ryger videre og spiller, ikke spiller sin tid. Altså, hvad var pointen her ved ham her, Charlie Jota, ved at gå ind i en kamp og så bare quit? Altså, der er ingen, der får ud af noget. Vi spiller egentlig bare begge års tid.
Jamen fed, jamen så kan vi da også bringe ind til en ny kamp, altså fed. Nå, lad os da håbe ham her ikke quitter mest, eller bare giver sig selvmord, hvis det endelig er, selvfølgelig. Vi kommer mod en del bedre hold, bare med tre icons, og det er slap da af. Vi får Seedorf 91, vi får jeg gider ikke engang prøve. Roberto Carlos også, så tre icons, og så fint, ikke særlig fint, og Griezmann selvfølgelig også, men femmandsformation. Ja, det var eddermame kedeligt. Der. Messi igennem Messi, og så står der et noget godt spark ind af Messi i hvert fald. Det var et dream shot, det der, jeg bare lige tænkte, jeg skulle teste af, og det virkede i hvert fald med Messi. Teamet har spillet et noget, let's go. Jo, Messi. Det er sindssygt afslået, og han får et strafspark ud af det. Vanvittigt af Messi i hvert fald. Det er Messi vs Ronaldo video, det her er vi egentlig, eller hvad? Nå, skal vi, lad os give Messi sparket, fordi han fik trods alt straffesparket, så det vil nok mest være. Lad os se, hvad Messi han vil med den her bold. Messi sparker den direkte ind, 214 minutter. God bold herop til Ronaldo fra selveste Messi, det tror jeg ikke, vi kommer til at høre mange gange i virkeligheden, hvis overhovedet nogensinde. Ronaldo, jeg ved ikke, hvad han laver med sin dreje. Han havde læst mig med, jeg var skudt nier på, fuldstændig korrekt, men han rykker sin mål så meget, det er måske lidt for meget. Er der offside? Der er ikke offside. Ronaldo er sted. Ronaldo rammer stolpen. Ej, hvor du heldig. Neymar herude. Så der er den til 4-0, altså. Ham her, han læser egentlig. Nej, det gør han faktisk ikke. Han er faktisk lort til at kontrollere keeperen. Jeg prøvede lige at være sød her, men det kan jeg simpelthen ikke noget af. Men når man ser det der, det, altså, ja. Okay. Så får hans icon også lige vist det der. Eller er det overhovedet icon? Jeg tror ikke, han er det icon. Hvem er det, der scorer? Han siger det over. Jamen, fair. Okay. Hans icons, de skal lige flashe, drenge. De skal lige flashes inden. Og det er netop det, I er, de sådan har aftalt, fordi så er det netop, I går ud og køber points, og I køber de icons. Så vil jeg ikke anbefale ham, der er trist, eller hvad fanden han hedder, fordi jeg er kæft et cheerkort, han har i babyversion. Nå, vi vinder første runde i hvert fald 4-2, fint nok. Han scorer lige de der to mål til, som får det til at se spændende ud, men inderst inden, så var det egentlig bare mig, der måske spillede lidt dårligt, fordi jeg slet ikke har spillet særlig meget Champions på dag, fordi jeg har været syg. Til jer, der så en full Champions League, så ved I nok det, så jeg ikke får spillet særlig meget, så jeg kunne godt lige mærke sådan, den måde styre det hele på, eller ikke styre, men altså, min aflevering gik i hvert fald ikke lige så hurtigt, mine driblinger var heller ikke særlig sådan effektive, som de plejer at være. Så det skal lige ind i gamet igen, men for vi kommer noget af, vi kommer lidt længere hen her i draften. Anden runde, lad os se hvad vi kommer op imod den her gang. Han har faktisk ikke nogen icons på sig, så det er jo altid en ting, men det æder med mig også dårligt sammen. Marquinhos ud af kemi, Ter Stegen ud af kemi, Sanchez ud af kemi, Hamsik ud af kemi, Robert ud af kemi. Hazard er selvfølgelig også ude af kemi. Ham off to midten er også ude på kemi. Hvad han hedder, Valerudo, eller i hvert fald ikke særlig godt sat op. Lad os sige sådan, lad os bare komme ind til kamp. Forhåbentlig, den her, den skal vi vinde. Det ligger. Det er ikke engang ham jeg styrer. Men i sidste ende, så bliver det jo, hvor jeg trykker rundt, og så står der 1-0 efter 3 minutter. Hvem er det? Det er Kullerup, simpelthen Kullerup mand, der dukker op til 1-0 efter bare 3 minutter. Ja, karma kan man sige, fordi at igen han styrer kampen der, men det ender så op med, at det er ham man styrer, fordi at den ligger til ham. Så det er lidt karma det der, så er vi begge to scoret jørgensvagt på, kan man sige. Neymar, der skal være base der, det er der selvfølgelig også to. Et godt lavet Neymar, jeg kunne måske spille Ronaldo i dybden der, men jeg vælger at gå ind med Neymar, og styrer han heldigvis en keeper. Jeg tror ikke han styrer keeperen, ellers så prøver han i hvert fald nok ikke at gøre det rigtigt. I hvert fald 2-1 Neymar. Godt spillet det her. Godt spillet af vores trio, og 3-1 Neymar, gør det lige, min bror, min dejlige bror Neymar, 3-1, hvor det kører. Neymar, er det her trick vi ud? Selvfølgelig er det det, Neymar, let's go, og så sætter han også lige på pause, det tyder altid godt, når de sætter ham på pause, når det er man i hvert fald foran med minimum 3 mål. Lad os se, er det et rage quit vi ud? Gider han at spille sin tid, eller gider han ikke, lad os finde ud af det, er det bare en udskiftning? Ej, han er kedelig, han er tør ham her, det kan jeg godt mærke. Hold da kæft, en bold. Okay, Bale. Jeg må godt nok indrømme, at han har faktisk ikke rigtig skabt noget farligt, men når han først giver den til Bale, så er det som om, der sker en fejl, men også lige med Milinkovic med 2 mål nu. Shit, en bold, jeg fik lagt der med Bale. Vi får den desværre ikke at se, men fair play.
Bale. Ronaldo er det selvfølgelig, det er ikke Bale. Jeg ved ikke, hvorfor jeg siger Bale, fordi jeg har ham ikke på hånd. Men det er sikkert, fordi jeg lige har sagt det med Bale for ham. Men Neymar, 4 mål nu, han er for sindssyg, hans kort jo. Let's go videre til tredje runde. Tredje runde, lad os se, hvad der sker. Siger du over i 91 igen, kommer vi mod. Vi kommer eddermame mod mange icons, må man sige. Og så er der Greer Champions League kort, Sterling Champions League kort, Lukaku indenfor om stabilt Premier League kort, man siger det på. Ja, det skal nok blive op Walker Center bare interessant. Hvorfor kan man ikke se det længere? Jeg brækker mig. Jeg sidder lige nu bare taler med mig selv om, altså, hvor fanden er det? Hvorfor er det, man ikke kan se længere, om det er to spillere, man møder, eller én spiller? Det synes jeg æder med at ringe i EA, fordi jeg gider sgu ikke møde to spillere. Det er sgu noget af det mest nedere, der møder her i hvad der i FIFA. Oh my god, hvor er det dumt der. Det er bare... Altså, der er bare ændret motivation i det længere, fordi det er så kedeligt at spille mod folk, der spiller to mænd. Altså, du har ikke en chance, fordi når de angreb, så kan de få en eller anden mand til at styre, så de bare kan tage den bestemte løb og bare tage den. Det er helt perfekt. Og når man er i forsvaret, så kan de bare dobbelt presse hele tiden, så man ikke får en skid at gøre. Det er virkelig, virkelig trist og kedeligt at spille. Det... Ja... Jeg skulle til at sige, let's go, fuldstændig korrekt. Det er fordi, jeg synes, jeg skal sætte den ind. Lad os bare sige sådan. Der er ikke offside. Nå, men vi får det mindste mål. Nå, jeg styrer keeperen, og han rykker sig ikke. Den her kamp, den skal bare overstås. Holy shit. Let's go. Så får han den med sig. Please, nej. Jeg tror ikke, jeg gider at kommentere på det. Jeg tror egentlig bare, at jeg vil lade jer kigge på det, og så bare, så må I kommentere på det, fordi det der, det er sådan noget af det meste grin, jeg nogensinde har set. Holy shit, man. 5 minutter igen. Hvis jeg scorer på deres straffe, er der mulighed for, at vi måske kan vende. Hvis jeg ikke scorer på deres straffe, så har vi tabt. Så det bliver spændende. Lad os se, hvad vi kan gøre. Det skal i hvert fald ikke være ham, der spejler. Lad os tage Messi igen. Han gjorde det jo godt første gang, kan man sige. Oh my god, jeg skulle... Prøv at hvis jeg havde brændt det der, holy shit, jeg har tiltet meget, man. Det er jo sindssygt. Det er et simpelt bold, du bare skal lægge. Oh my god, GG. Det er en simpel bold, jeg skal lægge midt på banen, og så kan de ikke engang gøre det, altså. Holy shit. Nå, der er den, altså. Jeg har det egentlig fint med, at jeg fik kamp overstået, fordi det ville være sådan helt min glæde ved at sidde og spille. Jeg havde det egentlig super sjovt de første to runder, så i tredje runde her, hvor jeg skulle møde to spillere her, så var det bare ikke særlig sjovt. Det var ikke særlig sjovt at møde to spillere generelt. Havde jeg mødt dem en af en, så havde jeg nok taget dem begge to, mand. Men sådan er det. Vi kan ikke rigtig sige så meget til det. Vi må tage semifinale exit, og ja, forhåbentlig får det godt. Jeg er lidt skuffet over ikke at vinde, det må jeg ærligt indrømme, især når det var, at vi fik det hold, som vi gjorde med de fire spillere, med Dybala, Messi, Ronaldo, Neymar, IF. Så må vi jo tage de her shitpakker her, som vi får. Vi får nok ikke noget godt, men vi fik da en fed video, hvor vi fik forklaret Messi vs Ronaldo. Jeg ved ikke, hvem der skulle ligge den sidste bold der i 92 minutter. Jeg håber, jeg har taget med i videoen. Men Ronaldo står egentlig helt fri på midten, så om det var Neymar, eller Messi, eller Salah, eller hvem det var. Hvis det var Neymar, hvilket jeg tror det var, så er det bare lidt mærkeligt, fordi han er 5-stjernet weak foot, og det er det, der undrer mig så lidt over. Hvordan han ikke bare kunne lægge en simpel bold i midten der, tror Ronaldo, som kunne gøre, så han var fri, og så kunne jeg måske have scoret og gået ekstra tid med dem, og så havde jeg måske vundet, altså who knows, det kunne også bare være, at jeg havde tabt, altså hvem ved. Nå, vi får gemt de her rare kontrakter, trofittes af det hele, og så kviksellegraf. Jeg håber i næste episode, der kan vi få en icon med på holdet, det kunne være super, super sjovt at optage det, hvor vi havde en icon på holdet selvfølgelig. Men jeg vil sige tak, fordi I gør så med, dreng, jeg håber selvfølgelig alligevel i noget videoen, selvom jeg selvfølgelig, tabte, og det skuffer mig lige så meget, som det skuffer jer, men jeg håber stadig, at I nyder draften, håber stadig, at I nyder videoen generelt, og så smid selvfølgelig igen et like, hvis det er ikke op, hvis I er med Draft Glory i fremtiden, subscribe selvfølgelig også, hvis I er nye imponerende, vi er tæt på de 21.000 subscribers, drenge, jeg vil sætte så meget pris på, hvis I gad, og smid et sub her på kanalen, vi er sådan 120 subs eller andet fra, så sætter stor pris på det, i morgen der er der min vej til division 1, og så fredag er der rewards, og så kører det ellers bare derude af drenge. Tak fordi I gad så med i hvert fald, vi ses selvfølgelig i næste video. Hej. Come stay the night, we can stay up till it's bright. In the morning, got the top open. Come take a ride, we can go where you like. I wanna see you in slow motion. Come stay the night, we can stay up till it's bright. In the morning, got the top open.